Er det ikke? Okay. Og man skal ikke betale noget for varerne her? Nej, det er gratis. Carl Johan, kan fortælle mig lidt mere? Ja, lad os høre nu, hvordan man... Jamen det er, folk kommer ind, og nogle de mangler soveposer, som vi har heroppe. Lægunderlag, tæpper til hundene. Hundemad. Nå. Og så har vi så lige fået en masse jule. Godt til hundene. Ja, det er også for takket for. Det kan jeg tro, jeg var. God jul. Glædelig jul.